og velkommen til den her video. I dag sidder jeg online sammen med min fætter, og vi skal i dag prøve at se, hvor mange trophies vi kan få, mens vi spiller Prestige Brawlers. Er du klar til at tage et game? Ja. Ready? I might be armless, but I'm in no way harmless. Hvis jeg ikke gerne vil se mere content med min fætter, hvad er det forresten, du hedder? Jasmin. Så prøv lige at skrive det nede i kommentaren, og skriv, hvad vi skal lave næste gang. Jeg skruer lige lidt mere. Nej, det var det, man kalder dårligt fra. Ved du, hvad man også kalder dårligt? Det er den der kit, den har super. Det er dårligt. Det er virkelig dårligt. Jeg synes, det er dårligt. Ja, jeg skal med. Er det en fin kæde? Hvad? Er det en fin? Ja, det er en snik. En snik. Prøv lige at skrive ned i kommentaren, hvem jeres yndlingsbrawler er. Hvor mange trofæer I har her? Ja. Eller hvor mange trofæer I har med jeres bedste brawler. Wow. Min yndlingsbrawler, det er Cordelius. Ham har jeg faktisk typ 2. Fortune favors the brave. Bare derinde. Hvis I gerne vil se mig spille et andet spil, for eksempel i Roblox eller et eller andet, prøv lige at skrive det ned i kommentaren. Eller lave noget fodbold eller noget, et eller andet. Noget sport eller et eller andet. Giv nogle tips til noget. Nej. Det taler vi om. Det var lidt irriterende. Det er ikke så godt, det der. Smid lige et like, hvis I gerne vil se mere Brawl Stars. Eller vi prøver at grind en brawler fra... Hvis nu jeg får en ny brawler, at vi prøver at grind ham op til 1000 trofæer. Hvis I gerne vil se det. Det kunne være sejt. Eller få en milkshake til 10. Og prøv lige at skrive. I må også meget gerne skrive ned i kommentaren, hvor mange karakterer I har. Eller brawlers I har. På lang afstand, der stadig hvad hedder det? 4.000 eller sådan noget. Altså, når jeg har et... Hvem? Den der koger lidt i sådan. Det kan jeg slet ikke godt. Ja, det er ja, eller noget. Jeg er lidt bange for ham, der når jeg ser en større noget. Han går lige ud. Hey, jeg fik ham. Lille kæld. Wow. Bare var glad, at jeg ikke kan lille kæld det der. You one-shotted hende. Ja, det er en blok. Jeg er lidt bange her. Hvordan dræbte jeg hende ikke? Det var virkelig dårligt. Du døde 4 gange, jeg dræbte 4 gange. Jeg har faktisk også en anden fætter, som er rimelig OP. Så hvis I også gerne vil se ham på min profil, så må jeg også godt skrive det. Han
cirka 80.000. I hvert fald lige nu på han har også $. Det er cirka også jeg fik det. Oj, der er en bil. Okay, det er faktisk sammen. Jeg er nærkommet. Booster. Booster. Ej, der er sang det der ikke. Og så kommer jeg til at tænke på, hvad er jeres yndlingssang? Ja. Vi har faktisk også lavet nogle shorts-videoer. Prøv lige at gå ned og tjekke dem ud egentlig. Ja. Nu et like på dem, hvis I også vil mere af det. Ja, fodbold. Det er forresten mine fætter, der er med på dem. I've got your back. Hvorfor er det, du hedder Kudus? En fodboldspiller. Fra hvilket hold? Tottenham. Han kan godt lide Tottenham. Jeg skal virkelig lade være med at gå ind i dem der. Ja, det er virkelig dumt. Skal vi prøve at spille noget andet? Et 3v3 game? Ja. For jeg fik kun 6 trophies på alle de der games til sammen. Det kunne være en mikro, vi skulle spare ind til i næste video. Ja. Jeg har jo måske også case i næste video. Det kunne være fedt. Hvad skal vi så spille, hvis der? Måske noget knockout eller whiteboard for mig selv. Ikke, jeg vil ikke 5 med 5. Der er noget knockout, normalt knockout. Skal ikke bare... Så skal du tage en anden end Edgar på. Ja, knockout. Ja, det er. Men det skal være en over 1000 trophies. Ja, Fordi det er ligesom det vores challenge her. ja. I might be armless, Nå, but jeg I'm går in no way til... harmless. Nej, jeg spiller ikke med spil. Det gør jeg ikke. Prøv at tage power level. Nej, hvad hedder det? Hvorfor? Morse trophies. Jeg tager pipe. Ja, jeg tager pipe. God det. Er du god med pipe? Nej. Meget godt. Har du stadig Messi nu? Jeg vil gerne have en i 2. Jeg kunne også prøve at se, om jeg kunne lave en video, hvor jeg grindede Macy helt op til Prestige 2. Det er cirka 600 trophies herfra, hvor vi er nu. Eller en anden. Det er bare klamt, det der. Jeg kan se, jeg tror lige helt ned på min lyd. Jeg gider, jeg hader. Nu tror jeg ikke. Jeg hjælper. Nu er Brock i hvert fald. Vi vandt. Første runde. Knockout, ja. Jeg ved, det var knockout. Hvem synes I forresten er den mest irriterende brawler, I nogensinde har spillet om året? Eller karakter? Det har holdt det faktisk virkelig irriterende. Ja. De er alle sammen. Og bro, hvem tager Shelly i det, på det her map? Altså, Ja, det siger det bare. Ja, det gør hun der åbenbart. Ja, det er en hund. Fordi han er de sjovere. Ja, lige præcis. Bloblys. Bloblys. Jeg holder ham tilbage. Hvad laver du? Skal du ikke komme over til den? Og så siger lige Mies, hvorfor vil du gå til nærkamp? Mies, hvorfor du ikke er god i det her map? Vi kan godt lige tage den her. Ja, vi tager den her. Der er sindssygt. Vi tager i dag. Hvad? Vi tager i dag.
fik den. Øj, det var cold. Den var mega irriterende. Øj, så har jeg Spike. Der er Spike. Ja, eller hvad? Nu er han død. Hvordan? Hvad foregår der? Godt, jeg stealkiller hende. Nå, hun one-shotter ham bare. Ja, fair nok. Jeg tænker, vi skal lige have min Macy op i 500 trofæer. Det er cirka 80 trophies mere. Ja. Så tænker jeg, at vi kan grind lidt videre derfra. Vi kan også prøve at skrive en anden brawler, jeg har. Eller I ved selvfølgelig, hvordan er hun så god til snipe. Du kan dræbe Piper, hvis du... Nej. Jo. Det er lidt irriterende. Der er ikke så meget at gøre. Hvorfor er det her hold så irriterende? Spike er bare Øj, jeg fik Spike. Det er meget bra. Ja. Problemet er, at bare zonen kommer lige lidt. Nej. Kom med. Kom, fordi du skyder hurtigere end mig. Det er du så ikke. Hvem er det, der har flest trofæer egentlig? Det er faktisk mig. Jeg fik Manny. Jeg fik også Spike. Nej! Ej, så skal I altså også flække den der Piper-gods. Hvis ikke I dræber den der Piper-gods, så er I virkelig dårlige. Jeg har lige taget de andre 2 for jer. Okay, så har jeg også fået dræbt den der. Hvis du... Nani? Så hopper du! Nani? Nej. Op bag muren, op bag. Du skal hoppe over ved hende. Hvis du kommer over ved hende, ikke også? Og så hopper du. Ja, var du god. Jeg var sådan en piperfight. Okay, det var godt nok. Oplæggen. Det viser bare, at jeg er bedre på Piper end ham. Hende, fordi hun er dårlig. Ja. Undskyld til alle piger, der er derude, som jeg... Ja, vi skal ikke tage det personligt. Nej, det er dem, vi spiller mod. Undskyld, hvis vi spiller mod jer. Ej, kæft. Det er ikke godt. Ikke snipen. Bare sørg for at være... Hvad var det der? Det var noget. Jeg ved. Lidt. Jeg er meget død. Ja, jeg er meget død, for jeg er død. Ja. Okay, fair nok. Vi vinder. Det kan vi godt. Vi kan godt nå det. Kom med. Hvor lave comeback? Det vi er bygget til at lave comebacks. Vi er bygget til at lave comebacks. Eller bare til at vinde. Skal vi ikke bare sige det? Vi er bygget til at vinde. Hvis den der hopper hvis den der Edgar hopper, ikke også, så har han. Var det god. Ja, vi fik ham. Nej, du døde. Det kunne jeg ikke. Angelo, du klotcher lige for os, ikke også? Angelo, stå klar med dit gadget, sådan at du kan hoppe. Ja, tak. Du skulle have gjort det, før du blev ramt af den der idiotiske ting. Er du rolig, mand? Ja, det var ikke godt. Vi vender lige om lidt. Okay, vi var lige væk et øjeblik, for vi ved godt, der ikke er gået så lang tid for jer, men vi skulle lige lave nogle daglige ting. Men nu er vi klar til at game igen, og det er det vigtigste. Jeg har lige taget Squeak på i stedet for. Det er et virkelig klamt.
Og den, Hvem var den? Hvem var den på? jeg tror det var Piper. Yes, hvor det godt lavet. Nå, nu har vi Piper. Ja, du. Ej, hvor klart. Piper lige stikken. Hvis jeg havde Seekøder, så havde det været fantastisk. Ui! What a snipe. Shit. Hey, en gang til. Ja, hvor er jeg god, mand. Ja! Tag det sammen. Hvor mange kills fik du? Ja, okay. Nå. Jeg skadede dig også meget. Jeg kunne også på et tidspunkt prøve at lave en video, hvor jeg viste mit hus, hvis det var. I gamle vil se det. 100 abonnenter, så viser jeg mit hus. Nej, 50 abonnenter, så viser jeg mit hus frem. Er det privat? Der skal bare ikke være nogen. Jeg viser ikke min adresse. Jeg viser ikke min adresse. Oj, det kom ikke i ham. Har du dræbt nogen indtil videre? Nej. Ja. Okay. Hvad? Jeg mistede lige en af lige. Ej, det var noget. Jeg beskytter dig. Nu må jeg ikke blive ramt. Du er god nok, som du ikke er. Har du egentlig skudt? Du er tæt på. Jeg har skrevet 3.000 om. Du skal lige passe lidt mere på, om jeg bliver ramt rimelig meget. Jo. Ikke så tit, du har særlig meget vildt. Det? Der var kun et liv i det her. Ja. Ha. Wow, det var overhovedet ikke sjovt. Og vi skal lige... Ja. Du var tæt på. Nej. Det er ikke så godt. Jeg tager lige en anden på. Jeg fik kun 2 trophies. For alt det nok godt, vil jeg spille. Nej, for jeg må ikke skifte den. Kan vi ikke så spille et andet game mode? Jo. Hvad skal vi sige? Wipeout. 3v3. Okay. Det er okay. Det er godt. Jeg tror, den er ret god. Der er også nogle væg, den kan du lige skyde ud med. Prøv lige at skrive ned i kommentaren, hvor gode I egentlig synes, vi er. Hvis I skriver 1 ud af 10, så er det fordi, at I absolut ikke kan holde ud og se på os spille. Og det modtager vi ikke bare lige. Nej. Vi er faktisk lidt ligeglade. Men det er sådan grænseskalaen, sådan, hvad hedder det? Det er bunden. Og wow, I er verdens bedste, vi nogensinde har set til at game. Det er 10. Jeg tror nok, vi er sådan standard 6 eller sådan noget. Det vil jeg selv sige, at vi var sådan. Jeg vil sige, du er 1. Ja.
Nej, jeg har ikke. Nej, det har jeg ikke. Godt nok ikke. Det var dig og din hvad hedder det, brødre, der lærte mig at spille Brawl Stars. Ja, men der havde jeg en anden Let's gang. stay calm, but think fast. Nå ja, okay. Den er profil. Ja, okay, fair nok. Den er profil. Jeg har også snart jeg har også fået en ny profil. Okay, det kan jeg ikke sige, for det er faktisk sådan, jeg har haft den et år eller sådan noget. Så det kan jeg faktisk ikke sige. Nej, det kan jeg ikke. Du har haft din i et halvt år. Nej, det er no way. Nej, hvor er det dårligt. Let's stay calm, but think fast. Fy. Nej, stemme. Jeg er ikke den bedste person, faktisk. Jeg kan godt. Slap af. Det er det faktisk overhovedet. Jeg er faktisk sygt god til at stemme. Ja. Hvordan kan jeg ikke ramme den? Nej, gå nu. Nej, det var fint nok det. Hvornår har du lige sammen? Ja? Hvornår har du sådan Før 2000. Det kan godt være, at vi lige stopper sådan 20 trofæer før. Ej, det kan vi ikke. Det kan vi ikke tillade os. Nu har vi lovet det. Ja, det var cool. Ja. I might be armless, but I'm in no way. So this for you? Kommer nok til at tage lidt tid. Hvorfor spiller vi egentlig hele tiden med sniper? Det undrer mig lidt. Vil du egentlig sige, hende der hun var en sniper? Hende du spiller lige nu. Vil du? See how it's done. Halløj. Jeg vidste hun var der. Døde han? Nej, ham den anden du dræbte. ham du dræbte døde han. Ja. Hun er derovre. Jeg ved. Det er godt mærke. Øj, det er godt lavet, Dynamite. Godt lavet. Det er godt. Lækkert, Dynamite. Godt, jeg er god, mand. De er 4 kills fra. Det går virkelig ikke så godt. Smil. Vi er nødt til at tryhard lidt. Ellers når vi aldrig op på de her 500 trofæer. Ja, det er en aftale. Jeg sagde ikke noget. Godt, du dræbte faktisk slet ikke nogen. Hvad med lige at hjælpe med Smil? Nej, jeg skal jeg dræbte 3. Jeg var faktisk den, der dræbte praktisk 3 trofæer. Vi snakker om den bane. Nej. 3/4. Ja, okay, slå mig. Det var faktisk dig, der inspirerede mig til at spille med Ehe. Nej? Ja. Det jeg synes, du er god til at spille med Ehe. Nu vil jeg også gerne spille med Ehe. Det vil være noget. Ja. Men nu er jeg bedre end dig. Jo, jeg er. Så forklar hvorfor. Jeg har sådan næsten 500 trofæer mere end dig, hva'? Wow, jeg spiller ikke med Mason. Du er som en dummeste lille barn, der lige har spist et stykke slik. Jeg finder på en eller anden sjov undskyldning. Jamen det var fordi jeg var sulten. Jeg ville gerne have aftensmad. Det lignede jordbær. Ja, det var mig. Ja. Hvorfor døde du?
Nu har jeg den her. Ja, okay. Nej, det er noget. Det er på. Okay. Prøv at lade være. Så skal du bare have kæft med om du gør det. Jo, jeg prøvede også. Det var godt. Og vi skal dræbe 2, og vi skal dræbe 1. Nej, det gør jeg ikke. Det er god. Nej, det er ikke noget. Hvor? Det vidste jeg ikke. Hvor er han dårlig, mand. Han skal ikke gå ud og fight, når han har 500 HP. Jamen, nu mangler jeg 80 på ferie igen. Men det gør I. Jo, jeg gør. Vi bliver ikke færdige. By the way, den her video kommer til at tage en time. Jeg tror lige, jeg klipper lidt, indtil vi er oppe på det der 1 game fra.